Goddag, kære lytter. Velkommen til Få dig et liv podcast. Jeg hedder Palle Birk. Og jeg hedder Sebastian Røber. Og vi er værter. Det er ikke løgn. Nej. Hvem har vi med i dag, Palle? Fordi det er jo ikke et helt almindeligt afsnit, hvor vi har en ny gæst med. Det er ikke en ny gæst. Det er det. Okay. Og det er det ikke, kan jeg fortælle. For det er en genganger. Det er simpelthen et fortsætterafsnit. Det er et fortsætterafsnit nemlig. Og nummer 2 af slagsen, tror jeg. Ja, fortsætterafsnit kræver jo flere ting, kan man sige. Ja. For det første kræver det, at vi virkelig hyggede os første gang. Ja. Og så kræver det for det andet, at historien kan bære et afsnit mere. Ja, at der er noget at samle op på en eller anden måde. At vi ikke føler, at vi fik afsluttet det. Vi føler ikke, at vi kom helt i mål første gang. Det er det. De her 2 kriterier, dem udfylder dagens gæst, Anders Grav, til fulde. Lige præcis. Vi var svært glade for det første afsnit med Anders. Ja. Så vi er jo glade for, at han også har lyst til at være med igen. Han startede jo afsnit 1 med at være dansklærer, og slutter med at blive rektor på den skole, han er på. Og det er jo der, vi samler historien op, simpelthen. Altså, hvad sker der derfra? Og det, der sker vilde sager. Der sker vilde ting, skulle jeg hilse at sige, og en gammel kending dukker op igen, kan vi jo godt sige. Det glæder jeg. Vi skal lige huske at sige, at Anders Grav også laver en podcast selv. Den hedder Myrdet, og den handler om kriminalsager, mordsager. Det giver mening, synes jeg. Det giver mig super god mening. Og den podcast skal simpelthen på en live-tur rundt i det ganske danske land til november. Den kommer til København, Aarhus, Odense og Aalborg. Fedt, mand. Tag ind og se den. Så hvis man, gør det. Hvis man er til Anders Grav og til mor, så er det eneste rigtige sted at gå hen, faktisk. Det må man sige. Jeg kan ikke se, hvor man ellers skulle gå hen, Nej, hvis man det er til jo de to ting, der går hånd i hånd. Ja. Jeg sige. Anders Grav og mor. Ja. Og så skal vi lige sige, at vi jo er på tier.dk. Det er vi. Hvor man kan støtte os med et valgfrit beløb per afsnit, vi udgiver. Det er der allerede dejligt mange, der gør. Og det hjælper os til at holde udgifterne til podcasten nede. Ja, og tak til jer. Ja. Må vi lige takke dem, der rent faktisk støtter. Ja. Det må vi godt gøre. Det må vi godt. Det er eddermame dejligt. Ja. Og igen, jeg synes, det er skønt, at vi kan begynde at snakke, ikke indtægter, men i hvert fald snakke om, at udgifter går i nul. Lige præcis. Så det er skide fedt, jer der støtter. Det skal I virkelig have mange tak for. Vi har også skrevet ud til, at vi vil gerne takke jer ved navn. Så I må lige vende tilbage, hvis vi må nævne jer på et eller andet tidspunkt i løbet af vores podcast. Og hvis I har lyst til at være anonyme donorer, så lad være med at skrive. Eller så skriv et andet navn. Ja. Så skriv Anders Grav. Så takker vi bare Anders hver gang. Ja. Der er flere, der for eksempel støtter med 10 kroner per afsnit. Det kan man vælge at gøre, ja. Hvis man nu støtter med 10 kroner. Jeg er ryger, Sebastian. Ja, det ved jeg godt. Skammer mig over det, men jeg er det. Ja, og jeg foragter dig jo af samme grund. Og en pakke cigaretter nu til dags, den koster fandme i omegnen af 60 kroner. Jamen, det er vanvittigt jo. Altså, og jeg ryger en lille pakke om dagen. Ja. Det må jeg være ærlig at sige. Din økonomi er helt af helvede til. Ja, det går over virkelig dårligt. Men en pakke cigaretter, 60 kroner. Hvis man nu støtter med 15 kroner, så svarer det faktisk om måneden til en pakke cigaretter. Så hvis du er ryger, så er det en dag om måneden, hvor du lige skal tage en kold tyrker. Ja. Altså, vi hjælper dig jo faktisk med et aktivt rygestop, kan man sige. Ikke? Altså, vi gør det her for din sundhed. Vi redder liv. Så selv tak. Og nu skal vi i gang med dagens afsnit. Anders Grav som rektor. Velbekomme. Anders Grav, velkommen tilbage, Anders Grav, kan vi godt sige. Tak. Fordi du har jo været med før. Vi har gang i et fortsættelsesafsnit igen, Palle. Det har vi. Ja. Og du ville jo i sin tid gerne have været dansklærer. Så gav vi dig et nyt liv som. Ja. Som jo endte med, at du blev rektor faktisk for en skole, kan vi godt sige. Tinglykkeskolen. Tinglykkeskolen. Ja. Er der en skole, der hedder det? Er der. Det ligger vist i Odense-området, tror jeg. Okay. Ja. Jamen, det passer meget godt. Jamen, det er hvad vores research strækker sig til. Det er, hvor folk fra i landet. Er det Svendborg, du er fra oprindeligt, eller hvor er det? Nej. Jeg er fra en lille landsby, kun 5 kilometer fra Odense centrum. Okay, så det var ikke helt Dalum. Hvad er vi ude i? Åsum. Det er på vej ud mod... Er du fra Åsum? Kender du Åsum? Jeg har nogle venner, der har boet ganske kortvarigt i Åsum. Ja. Nå. Jeg kender den ikke overhovedet, så på det. Ja. Det er en hyggelig, meget lille by. Meget lille by, ja. Sådan 500 indbyggere eller sådan noget, ja. Var der så en skole der reelt? Nej, skulle man ind til en anden by. Ja.
Så vidt jeg ved, det hus, mine venner købte, det var det gamle bibliotek i Åsum. Det havde deres gamle bibliotek. Det lå ved siden af kirken. Okay, altså oppe Det på bakken ikke også? stråtægt, men bindingsværkshus i hvert fald. Nå, Lige i svinget. Altså, det er og faktisk op på bakken lige ved siden af kirken? Ja, det lyder rigtigt. Ja. Ja, med sådan en lille bindingsværk-agtigt. Okay, det tror jeg godt, jeg kender det. Hvis man sidder og lytter med derhjemme, kan man lige google Åsum for lige at få det er da bare ind på Google Maps. Ja, lige at se, så man er med på, hvor svinget ligger. Ja. Jeg synes, Åsum er et dejligt bynavn også. Altså, Ja, Åsum, de ligger godt i munden. Ja. Åsum. Det lyder lidt norsk, synes jeg, næsten. Gør det det? Åsum. Åsum. Jeg har været i Åsum på skiferie. Nå, Anders, det skal jo ikke handle om Åsum det hele dagen. Nej. Du sluttede jo som sagt som rektor sidste gang, så det er jo det liv, vi skal prøve at leve videre i programmet i dag. Vi har lige nogle introspørgsmål igen her i starten, for lige at tale os varme og komme ind og få nogle emner på bordet. Simpelthen. Og sidste gang, der snakkede vi jo om i starten, hvad vi gik og læste for tiden. Gjorde Det er vi jo det? efterhånden... Ja, hvilke bøger vi sådan har gang i. Det er pinligt. Det er jo lang tid siden efterhånden. Ja. Så hvad... Så skal vi høre, hvor langt dansklæreren er nået. Der er noget i sin bog. Ja. Jamen, jeg håber fandme, det er et andet bind af den samme bog, jeg er i gang med. Men jeg er sgu ikke sikker. Men jeg læser stadig Min Kamp af Knaus. Ja, den er god nok. Ja. Men den er jo også lang, kan man sige. Jeg har også gang i Tour de France-bogen stadigvæk. Er det rigtigt? Ja, Nå, jeg tog det France-bogen, ja. Ja, men jeg er heller ikke blevet færdig med min. Ja, men min interesse for det er også først, når Tour de France, så begynder jeg at læse lidt mere i den, ikke? Når Tour de France kommer tættere på. Ja. Men er den god? Den er mega god. Ja. Det synes jeg faktisk, den er. Og det, Så, men jeg har haft gang i for mange ting på samme tid. Ja, altså, man når det ikke. Altså, og nu lyder det som om, at jeg laver muligt sejt arbejdsmæssigt. Det gør jeg måske også, men sådan min hyggetid for mig selv, der har jeg også for mange ting. Ja. Jeg er i gang i, jeg tror i hvert fald 5 computerspil på samme tid, og sådan noget, ikke? Det skal også passes. Ja. Og du er lige blevet far? Og Nå, ja, også det. Ja. Men det er også derfor, min hygge for mig selv tid er jo meget begrænset. Ja. Så er det også dumt at have gang i så mange ting, ikke? Ja. Og jeg ser serier. 5 computerspil, kan jeg godt lide. Det er også 5, er også mange, er det ikke? Altså, har gang i på en. Jo, det er dumt, men det er fordi, jeg bliver sådan... men det er jo sådan noget dopamin søgen, ikke? Hvor man sådan er i gang med noget, så jeg keder mig lidt, jeg går i gang med et nyt, det bliver spændende, og sådan noget, ikke? Ja. Hvad er det for nogle computerspil? Eller hvad er det, Jamen, jeg kan du er i gang med lige nu? dem op. Jamen, jeg er i gang med Resident Evil, den nye udgave på Xbox Series X. Så spiller jeg Zelda Oracle of Ages på Game Boy Color. Og så spiller jeg Case of the Golden Idol på Mac. Så det er også forskellige platforme. Ja, det er helt frygteligt. Og så spiller jeg My Wonder på Switch. Og jeg går i gang med sådan en kæmpe RPG også på Switch, der hedder Xenoblade Chronicles, som jeg burde bruge al min tid på, hvis jeg rigtig vil i gang med det, ikke? Ja. Okay. Og så er man også ligesom, og så en bog også ved siden af. Og så en bog ved siden af. så lige barnet, ikke? Men det er set en sæson af en serie. Men jeg har rejst meget på det sidste. Jeg har haft noget rejseaktivitet i mit arbejdsliv og så videre, ikke? Ja. Så der har jeg også været fanget på et hotelværelse nogle gange. Og så skal man finde tid. Så kan man jo godt spille My Wonder der på sin Switch, eller se lidt American Horror Story, hvis man er blevet bidt af det. Det er jo klassisk. Man pakker jo bogen med hver gang. Ja. Bogen er også med. Den har jeg så også læst. Det har jeg læst meget på under transport. Ja. Har jeg læst mere, end jeg plejer. Fordi jeg plejer med den Tour de France-bog der. Den er jo, som jeg har nævnt tidligere, 900 sider lang. Ja. Og det er en mursten, man har med rundt. Og altså, hvor mange timer jeg har brugt på at slæbe ekstra kilo rundt for aldrig at få læst det lortet. Jeg får den ikke læst, når jeg er afsted. Jeg vil sige, de sidste 20 år af mit liv har jeg virkelig også bare slæbt bøger rundt, som jeg ikke har fået kigget en skid i. Altså, nu er jeg gået lidt i gang, faktisk. Ja. Så det med oprejspanden, siger, at jeg læser lidt. Ja. Vi skal høre, sidste gang du var med, det er godt, Anders. Ja. Det er godt. 5 computer. Sidste gang du var med, der handlede det jo meget om slik. Ja, det er rigtigt. Det var ligesom min pædagogiske tilgang. Ja. Men vi skal høre, når du selv sådan skal ned og fredagsnolle, hvad ryger i kurven hos dig?
det er næsten for vigtigt et spørgsmål til at kunne svare på. Jamen, så må vælge mellem sine børn. Jamen, det er det. Jamen, jeg kan jo godt lide sådan småkageagtige ting. Sådan bastonjekiks, Oreo-kiks og sådan noget. Som fredagslik. En god bastogne. Jamen, jeg kan jo godt lide sådan at sidde om aftenen og få en kop te, mens jeg ser et eller andet med min kone. Og sådan noget. Skal det være mere slikket i det, så er jeg jo glad for skum og lakrids. Det er også, lakrids. Ja. Jamen, det er rigeligt. Det er rigeligt. Skum og lakrids. Ja, og bastogne. Og bastogne. Yes. Så skal vi høre, Anders, er der en ting, der sådan kan gøre dig bange? Hvad kan du nævne en ting, som... Ja, nu vil jeg jo ikke sige noget, der sådan... Altså, selvfølgelig, der er jo alle ting, at sådan... Man kan blive bange for, at der sker noget med nogen, man godt kan lide. Eller det er klart. Det er for meget. Det er for meget. Det skal du ikke dele. Det skal du ikke dele. Hold det for dig selv. Ja. Hvad kan gøre mig bange? Er der et eller andet... Altså, jeg har jo bimlende højdeskræk, for eksempel. Nå, ja, sådan, det kunne også være sådan noget, ja. Hvad fanden? Jeg er ikke bange for noget. Nej. Hvad kan vi finde på? Jamen, det er da også okay. Vat. Jeg er sådan lidt bange for vat. Følelsen? Det er en frygt for, at min negle sætter sig fast i det. Ja. Jeg kender godt den der, det er lidt hen ad vat, men de gamle sådan kontorstol, som havde det der stof udenpå, hvis man kørte fingeren, jeg tror ikke, de har, som vi sidder på, men når man kørte neglene igennem det, så er det også som om, de sad lidt som i vat. Jeg kunne heller ikke have følelsen af det. Det kan man ikke lide. Yes. Jamen, så er det noteret. Har du nogensinde røget hash? Jeg har prøvet det, men ikke med stor effekt, faktisk. Godt, så springer vi hurtigt over det. Ja. Er du god til sådan førstehåndsindtryk? Hvad, Palle, det er dig, der skrev det spørgsmål. Det tror jeg også lige, jeg skal definere. Det er, hvis man møder nye mennesker. Ja. Man er god til... Nå, på den måde. Ja. Jeg bilder mig ind, jeg bliver bedre og bedre til det. Men det er endnu et stort spørgsmål, synes jeg faktisk. Fordi det er noget, jeg har tænkt meget over faktisk. At det jeg synes var meget svært, da jeg sådan var yngre. Men det højrøde svar er jo lidt, at nogle gange så tænker jeg lidt, det kan være, at det ved, hvem jeg er, eller hvad jeg laver, eller sådan noget, ikke? Så tænker de måske, man er måske ikke nødvendigvis sjov, men en, der forsøger at være det, og så ved de da det om mig, måske. Der er en sandsynlighed for det. Og det har gjort det nemmere for mig, faktisk. Det må jeg sige. Og jeg må også sige, at de fleste mennesker, jeg møder, er jo faktisk i arbejdsmæssige situationer. Og så ved jeg folk ligesom, hvad man skal. Det er i hvert fald. Så, det er værre, hvis det er sådan nogle familiefester lidt langt ude, hvor man ender med at sidde ved et bord. Ja. Med nogen, der måske ikke lige... Som er venner af familien, som man ikke lige ser sådan... Men vi ser ikke fjernsyn hjemme hos os. Nej. Men der er også mennesker til fjernsyn, der ikke aner, hvem jeg er. Det vil jeg altså lige skynde mig at sige. Men så vil jeg også sige, at når man bliver ældre, jeg er blevet 40, jeg har 2 børn, og så man begynder at blive lidt ligeglad. Det vil jeg sige. Ja. Men jeg synes, jeg er okay til det. Fedt. Ja, det var det kort svar. Og så skal vi høre til allersidst, hvad dit eget forhold til disciplin er. Hold da op. Ja, det er store spørgsmål. Ja, det er det godt nok. Jamen, det er jo en evig kamp mellem mig og disciplinen. Jeg drømmer så meget om at få mere disciplin. Og ikke, surfe på meget på nettet, når jeg burde sidde og arbejde og sådan noget, ikke? Alle dine 5 forskellige computerspil. Ja, men det er en regel, jeg har for mig selv. Jeg holder ikke pauser for at sidde og spille computerspil. Nej. I mit arbejde. Det gør jeg altså ikke. Så kan man få mange andre idéer om ting, der er lige pludselig livsnødvendige at undersøge, ikke? Måske om computerspil, faktisk, på nettet. Men jeg er slem til overspringshandlinger og sådan noget, men det er en evig kamp. Jeg synes også, jeg er bedring med det. Men overvejende, så synes jeg ikke, jeg er i mål endnu omkring disciplin overhovedet. Det bliver meget psykologagtigt, det her. Ja, det bliver meget det. Den går over din livsudvikling. Generelt. Jo, men så må I lade være med at stille så store spørgsmål, kan man sige. Kæmpe spørgsmål. Ja.
Jamen, det var jo egentlig det var de spørgsmål, vi havde her i starten. Ja. Nu er det jo et afsnit 2 med dig, så vi skal jo ikke et smut forbi Lisbeth i dag. Hende har vi jo været hos. I stedet for, så starter vi med et lille resume af episode 1. Ja. Og du startede med at blive uddannet lærer i dansk, og så valgte du at skrive din lærerfaglige bachelor om, hvordan man kunne bruge uddeling af slik i undervisningen. Ja. Simpelthen som et middel til at få eleverne til at rette ind. Ja. Den fik du et fint 7-tal for, skal det siges. Var det efter den gamle skala? Ja, det må det have været jo. Må det have været. Ja, det må det være. De gamle svin. Ja. Så blev du ansat på Teknoløkkeskolen her. Ja. Og så er der en fagligt rigtig dårlig elev, Pelle, som volder han kan jeg godt huske. Han volder der nogle problemer. Ja, han kunne slå en saltomortale, mens han trak af en juicebrik eller lige sådan noget. Ja. Han har blandt andet også tapet en banan fast til din lærerstol. Ja, det var det. Ja. Og du hiver ham så ind til skolehjemsamtalen, hvor Pelles Lyngby Boldklub elskende far, han ikke rigtig kan forstå, hvad problemet er. Nej, han var lidt intimiderende faktisk. Ja. Oven i det her, der skulle du også slås verbalt med nogle nyuddannede lærere, som ikke mente, at den her slægtbaserede reward-undervisning, den var helt i trit med de nyere undervisningsmetoder. Nej, de var irriterende. Ja, og så gik det så helt galt, kan man sige, da du til personaljulefrokosten fik drukket dig mere end almindelig fuld i den her gule snaps. Hvor du endte med at undulere studievejlederen Lisbeth på en drejebænk i billedkunstlokalet. Ja. Du fik dog til sidst afværget alle kriser, inklusive Lisbeths forespørgsel om at ses igen. Og så endte du faktisk med at blive rektor på Teknoløkkeskolen og holde det vi godt vil til os at kalde en gedigen brandtale om skolens fremtid og dine visioner. Den brandtale, den lød sådan her. Mine damer og herrer, jeg håber, I har haft en dejlig sommerferie. Vi er børn. Nå ja, også ja. Damer og herrer og små poder, skønne børn. Vi står på tærsklen til en ny tidsalder. Væk er Biver Olsens vage hånd, og her er jeg, Anders Grav, med en ny vej for skolen. Slut skal det være med, at nye lærere direkte fra lærerseminariet skal få for meget magt over skolens politik. Nye åndssvage bølger og strømninger skal ikke finde vej til skolens politik. Det handler for eksempel om noget som, nu siger jeg bare sukker. Der skal man have lov til at gøre, som man vil. Det skal kunne bruges i undervisningen, hvis man synes, det er lidt for besværligt ellers at motivere eleverne. Så kære elever, glæd jer til en ny tid med masser af slik. Og der åbner sig op i loftet sådan to døre, hvor der falder Big Ben karameller ned over eleverne. Og Karen og Jeanette, de udvandrer demonstrativt. Ja, selvfølgelig. Ja. Og så vil jeg også sige på personalefronten. Vi vil måske arbejde med en ny, lad os kalde det gylden håndtryk, hvor hvis man er over 60 og eventuelt er studievejleder, så kan man få 3.000 kroner, hvis man går på tidlig pension, eller finder noget andet at lave, eller et eller andet. Og for fremtiden er politikken omkring firmajulefrokoster, eller ikke personalefester, at det, der sker, taler man ikke om efterfølgende. Gul snaps skal udelukkes for fremtiden. Ja, tak, Anders. Det var din indsættelsestale. Ja. Hvordan, når du sidder og tænker tilbage, hvordan føles den i maven? Jeg føler umiddelbart, at jeg er blevet grebet af en stemning. Ja. Og der er nogle ting, der måske har steget mig lidt til hovedet i den situation. Men jeg ligger som jeg er ret. Ja, altså, det er her, vi starter historien. Ja. Fordi nu sidder du her
dagen efter den her indsættelsestale, som rektor på Tinglykkeskolen, på det her store, fede kontor, med benene smækket op på skrivebordet. Og du sidder her og nyder dig selv. Du har faktisk taget skoene af, og har kun strømpesokker på. Ja. Det kan man nemlig, når man bestemmer. Og det gør du. Som du sagde i din indsættelsestale, vi står på tærsklen til en ny tidsalder. Ja. Du trækker skrivebordskuffen op og snupper dig en lille bastonkiks, som du har liggende. I det døren går hårdt op. Lisbeth træder ind, og hun er vred, og hun er ked af det. Og ked af det også. Ja. Du kan se, at noget mascara er løbet fra hendes øjne og ned på kinderne af. Det havde jeg fandme ikke forventet af dig, Anders. Hej, Lisbeth. Hej, Anders. Hvad så? Ja, vi har hørt alle sammen din tale nede i aulaen. Nå, den. Ja. Og jeg kunne da godt fornemme, hvem den var henvendt til. Ikke? Nå, ja, bum. Ja, det kan jeg godt se. Der er nogle kriterier der, som... Ja, den kunne du faktisk også se under. Ja, det kan jeg godt se. Alt det, vi har haft sammen, Anders. Ja. Ja. Og så skal jeg høre det fra dig, hva'? Ja. Jo. Altså, Lisbeth... Jeg er rasende, Anders. Det kan jeg lige så godt sige nu. Jeg er rasende, faktisk. Du siger det foran hele skolen, ikke? Altså... Et gyldent håndtryk på 3.000. Det studievejledet over 60. Ja. Hvorfor skulle du nævne min alder? Jeg havde da gerne taget på det håndtryk. Du er jo lidt mere end 60, ikke? Ja, men det er der ikke grund til at nævne for eleverne. Jeg holder mig så godt. Ja, men Lisbeth, jeg er din chef nu, ikke? Ja, det ved jeg godt, Anders. Jeg er jo ikke dum, vel? Nej. Jeg har været på skolebænken også, ikke? Ja. Men så man kan sige, det som du mener, vi har haft, og så videre, det kan vi jo ikke fortsætte nu. Det må man bare ikke, sådan noget. Nej, men jeg siger bare, at der er mange andre på skolen af lærerne, der har noget kørende sammen, Anders. Ikke? Jo, men jeg er jo din chef. Pedellen fandme har noget kørende med Jeanette. Han har noget kørende med Jeanette? Ja. Og det ved alle. Det tror jeg er sådan en offentlig hemmelighed. Det er det. Det ved alle, hvordan det foregår. Det er inde både i pedellens rum, og det er, de har også været nede i keramiklokalet der, så videre. Det ved jeg. Ja, det er billedkunst. Ja, billedkunst. Ja, det er mange, der har været dernede, tror jeg. Det tror jeg også. Ja. Så jeg siger bare, at det er jo ikke fordi, at det behøves at komme ud, Anders. At vi har et godt øje til hinanden, som jeg ved, vi har. Altså. Men ved du hvad? Hvad siger du til sådan... Kunne det ikke være sådan helt romantisk sådan at tænke på sådan den der forbudte kærlighed? Vi går og kan kigge på hinanden og vide, vi må ikke. Det kan aldrig blive til noget. Aldrig nogensinde. Og vi kan bare gå og fantasere dagen lang om det og så videre. Det er da lidt spændende. Så kan det være, at vi finder andre partnere og så videre. Men vi ved, at det kan aldrig blive det samme som det spændende, erotiske eventyr, vi har haft. Du gider mig ikke, Anders, vel? Du gider mig ikke. Det er det, jeg hører fra dig. Det er det, du prøver at sige mellem linjerne, ikke? Altså, jeg tænker lidt, der er jo faktisk ikke rigtig nogen grund til, at jeg ikke bare er ærlig. Fordi jeg jo... Så vær dog ærlig, Anders. Så kom, sig det. Jamen, nu står vi her. Jeg gider dig ikke. Du kommer til at fortryde det her. Køre rundt i det, ikke? Jeg troede, vi havde et fremtid sammen, os to. Ja, vi kunne adoptere. Ja, det ved jeg faktisk teknisk set ikke, om vi kunne. Men vi har jo ikke givet det en chance. Det ingen af os ved det. Det er fint. Vi lukker den der, tænker jeg. Giv mig de 3.000 kroner. Jamen... jeg vil have dem i kontant. Det er jo ikke noget, jeg kunne få ind i selve reglerne her i skolen. Det er jo ligesom... Det kan man ikke. Men hvad siger du til, hvis du nu får dem kontant under bordet, så er det 1.500 kroner. Så, altså, det er vel det samme. Det er det samme, når... Giv mig 2.000. 2.000, vil du være, det er en aftale. Men det er ikke det sidste, du kommer til at høre fra mig, det kan jeg godt fortælle dig. Jamen, så får du ikke 2.000. Ja, så giv mig 1.500. Du får 1.500. Så må vi se. Ja, tak. Skøn lille sekvens her. Du får sendt Lisbeth ud døren med 1.500 kroner. Under bordet, vel at mærke. Ja. Med en lille bastonje kiks. Ja, og et løfte om, ikke at du ser hende igen. Ellers så var det blevet... Ja, det er det. Den er ikke lukket 100%. Nej, vi må se, hvad der sker der. Ja. Anders, i din indsættelsestale, der varslede du jo en ny tid med masser af slik. Og de ord, dem har du selvfølgelig tænkt dig at stå ved.
En del af den plan, det er at ombygge hele skolen til en form for Hans og Grete-agtigt slikhus, så eleverne hele tiden kan mindes om, hvilke godbidder, der venter dem, hvis de gør det godt i undervisningen. Yes. Så derfor står du nu nede på de 2 pedeller, Mikkel og Sørensens kontor, og skal delagtiggøre dem i dine tanker for ombygningen af skolen. Ja. Hvad så, boys? Ja, dag. Nej. Ja. Hvad så? Hvad så, hvad? Ja, hvad? Kan I holde til det? Ja, det går fint. Det hjælper dig på det. Ja. Hjælper dig på det. Hvordan har I lagt mærke til den sixpack, der stod her efter min tale og så videre? Ja, vi så godt, der lige var en lille Odense Classic Pack, der lige stod hernede. En lille erkendelighed, kunne vi kalde det, ikke? Ja. Den er snuppet vi jo. Ja, det skulle vi bare tage. Ja. Så, der er 2 tilbage, hvis det var... ja, jeg kan da godt stoppe den ene. Ja, så kan vi deler den anden. I deler den anden. Skal jeg tage en frisk over fra køleskabet? Også? Ja, vi har vi købt selv flere jo. Okay, hvad har I der? Er det girafferne, I har derovre? Ja, giraffer. Vi har lidt forskellige godter. Ja. Hvor lækkert. Jamen, vi skal jo komme til at snakke meget sammen jo det næste stykke tid jo. Ja, vi fik... fandme forstå, ja. Vi så notatet fra dig om... Ja. Vi skal jo i gang med at have bygget lidt om og lavet lidt halløj. Det lyder fandme meget spændende, ikke? Vi er jo altid med på det hele jo. Vi er med på den værste. Ja. Jeg må sige, at vi er lidt trætte af at gå og bare skulle fikse brushår nede i idrætssalen. Ja, det kan jeg godt forstå. Kan jeg fandme godt forstå. Feje udenfor. Nu har vi købt nogen fra hans skrue. Og dem tænker vi måske, de holder lidt længere. Ja, det er godt mærke, jeg har indtryk af. Ja. Det håber vi. Jeg er faktisk nogle gange lidt i tvivl, når jeg er i byggemarkedet, så er der både hans skrue, og så er der bare hedder Grue. Har de noget med hinanden at gøre ved i det? Det er et datterselskab. Ja, Grue, de er dårligere. Det er Grue. De er ikke lige så gode. Det er Grue. Jeg har altid sagt, jo flere navne, jo bedre. Ja. Det er du altid sagt. Sådan er det jo med nogle ting i hvert fald. Det er du altid sagt. Ja. Nej, men vi skal jo... Det er jo fordi... Hørte I min tale? Ja, for fanden. Jeg stod nede bagved og hørte. Du stod nede bagved? Ja. Der kommer helt anden sukkerpolitik fra nu af. Ja. Og jeg har tænkt... For eksempel, nogle af vinduerne kunne vi slå ud. Ja. Og så kunne vi lave en form for sådan bolsjemasse. Og så lige, få nogle forme, så hvis man kan lave sådan ligesom, hvad fanden hedder det, sådan noget farvede vinduer. Mosaikvinduer? Eller Ja, det kunne vi men godt i bolsje, gøre. eller hvad? I bolsje, ja. Præcis. Nu tænker jeg højt. Hvad gør vi, når det regner? Ja. Altså, fordi jeg ved ikke, hvor lang tid sådan noget det holder. Nej, bolsje, det holder et godt stykke tid. Også når det bliver vådt? Ja, hvis du sutter, for eksempel de kongen af Danmark, jeg har liggende derovre, ikke om, Mikkel? Kan du sutte på det, ikke? Den kan jeg sutte. Ser du mig tage mere end et bolsje om dagen, Mikkel? Nej, det gør det ikke. Du sutter længe på det gør du så. Hvis du skal tænke på, når det regner... Det er jo også tykt, det er jo fandme tykt. Ja, når det regner, så er det jo ikke med, hvad der er svart et sut. Altså, det er jo ikke... Det er jo ikke sut. Kan man undgå, at børnene de begynder at slikke løs på vinduerne? Det er måske mere den, vi skal snakke om. Så skulle man måske en gang om dagen lige smøre sådan noget neglefri på. Eller sådan noget. Den er fandme god negle, det hedder. Altså, så vi siger god negle på ydersiden. Neglefri på lyder ikke så godt egentlig. Indersiden, tror jeg. På indersiden? Ja. I hvert fald dem, der er oppe i, altså alt, hvad der her første sale op over, der tænker jeg godt, vi kan nøjes med at have god negle på indersiden. Ja. Og så på ydersiden, der kunne vi bare give det noget lak, eller noget lak, ja, så det ikke... Så noget nanocover. Ja, så regn den praller af. Det kommer aldrig til at... Kan du skaffe det? Jeg har et helt parti stående derhjemme. Fint. Nå. Jeg tænker, hvis vi må lige tale højt her og tænke højt. Absolut. Fordi hvis det handler om, at vi skal have mere slik ude i skolen. Ja, idéer er så velkomne. Hvis vi forestiller os ned den store... ned i indgangen, ikke? Ja. Den store port indtil. Ja. Jeg har set, at du er glad for Bastogne-kiks. Ja, Bastogne-kiks. Du render rundt med lidt i lommen der. Ja. Hvis man nu fjerner dørene, og så laver sådan 2 kæmpe store Bastogne-kiks. Ja. Som en form for portdør. Så I kan også bage, hvis det er? Mikkel, han bager hele tiden. Ja. Jeg har været med i den store bagdyst. Ja, fordi jeg tænkte, hvis vi nu er nede ved det lokale krematorie, det er jo næsten det, vi skal have fat i, for at kunne bage sådan en stor Bastogne-kiks. Ja, hvis det er en stor ovn, ikke? Det er fandme en stor ovn, vi skal have fat i det. Ja. Lige præcis. Men der er jo også overdækket udover, så der behøver vi ikke at tage højt for vandet. Nej, ikke på samme måde. Nej. Overhovedet. Nej.
Det er måske mere holdbarhed. Altså, sådan, de knækker jo let. De knækker nogle gange i pakken endda, ikke? Ja. Så også rent transportmæssigt, så bliver det også en udfordring. Det er en porøs kage jo. Ja, det er det. Og det skal vi lige tage højde for. Jeg synes, når jeg ser sådan et tog, der får en Bastogne, det krummer over det hele. Det krummer over det hele, ikke? Der er også noget med, for vi kan ikke bruge slik eller andre madvarer til at lave beslagene og sådan noget. Det kan vi ikke. Nej, det er umuligt. Det er umuligt, ja. Der er du nødt til at have nogle almindelige beslag, ikke? Jo, det kan vi købe. Vi skal alligevel have nogle flere af hans gode brugshoveder, så kan vi lige købe nogle flere beslag med. Ja. Jamen, jeg tror, vi skal sådan lave en længere liste med ting. Ja, det er bare for at sige, den tilføjer. Det skal lige noteres, tror jeg. Ja. Skriv lige den beslag også. Ja, og jeg tror, det skal være nogle ret store beslag, og vi kan lave sådan mange skruer igennem, så hver enkelt skrue ikke bærer for meget vægt, fordi så knækker kiksen, tror jeg. Ja, det tror du ret i. Ja. Og så var det hans skrue, Bolchemas og Gonein. Ja. Og du står for... Måske sådan nogle slikstokke fra jul til gelænder. Ja. Kan man bruge det, tænker jeg. Du har lige sagt, at man ikke kan bruge det i... Ja, men der tænkte, slikker du slikker ikke på gelænder, det har man aldrig gjort. Nå, som gelænder. Det synes jeg, børn de altid lærer, de må ikke slikke på gelænder. For det kan de godt gøre, når de er sådan 2-3 år gamle og sådan noget. Så. Ja. Slæggende de på skiferie og sådan noget der. Nej, de kan tungen sidde fast. Ja, det gør de sgu ikke. Det er de lært, det skal de. Det var bare en strøtanke, jeg tænker. Ja, den er god. Den synes jeg er rigtig god. Den er god. Ja. Der er lidt at gå i gang med. Der er lidt at gå i gang med, ja. Og så, er det også der skal stå for det hele, Anders? Eller kommer der nogen udefra, ligesom montere pisset? Eller? Jeg tænker, nu tager vi det bare en ting ad gangen, og så finder vi ud af, sådan, hvad I kan stå for, om vi skal have en entreprenør på, sådan konfekt. Skal vi starte med Bastogne-porten? Ja, det kunne man godt. Ja, og I går i gang med den her ombygning af skolen, og du har også fået pålagt alle lærerne at undervise efter de her reward-baserede undervisningsmetoder. Ja. Som man måske kan regne ud, så følger der altså også visse udfordringer med, når man vælger at fodre 800 børn med sukker, i stedet for rugbrødsmadder på daglig basis. Og du har derfor indført idræt som hovedfag på skolen, så eleverne kan få brændt noget krudt af. Okay. Faktisk så er hver anden undervisningstime gået hen og blevet idræt efterhånden. Hold da op. Det smitter desværre også af på gennemsnittet for 9. klassernes årskarakterer, som falder drastisk. Men omvendt så er der også mange af dine skoles 9. klasses elever, der for eksempel bliver udtaget til U15 fodboldlandsholdet. Ja. De sætter nye Danmarksrekorder i løbekonkurrencer, og de sigter mod OL-udtagelser i svømning. Ja. Så I bliver en elite idrætsskole på en eller anden måde. You win some, you lose some, tænker du. Ja. Med den her tankegang er det desværre ikke alle, der er med på. De her 2 nyuddannede læger, som du bøvlede gevaldigt med, Karen og Jeanette, de er dem, der marcherede ud af salen under din indsættelsestale. Ja. De har gjort Undervisningsministeriet opmærksom på den her nye ledelsesstil. Altså. Og de har fået en større forældregruppe med på at sende en fælles klage. Da du har været rektor i 1,5 års tid, der møder du derfor en mandag morgen ind til lidt af en mavepuster af en led. Det skal siges, der er blevet bygget. I har færdiggjort skolen her, og er faktisk, altså de er 2 hårdarbejdende gutter, Mikkel og Sørensen, så der er blevet lavet meget, meget mere end bare de her punkter. Ja. Med, altså, der er virkelig blevet bygget om på skolen siden da. Ja. Men du møder ind til den her mavepuster, da din sekretær fortæller dig, at selveste undervisningsministeren, og vi er i 2011 på det her tidspunkt, så han hedder Troels Lund Poulsen, faktisk. Han er kommet på uanmeldt besøg og står og venter på dig ude i skolegården. Han forventer en rundvisning på skolen og en redegørelse for din atypiske undervisningsstrategi. Okay. Du nærmest løber ud i skolegården og byder Troels velkommen med en bakke flødeboller i hænderne. Goddag her. Goddag. Goddag. Det er dig, der er Anders. Ja, det er det. Ja. Nå, skulle det være en flødebolle? Ja, det kan vi da godt starte på. Snup du der en flødebolle her, min ven? Her. Tak skal du have. Ja. Og en Bastogne på, de har fået op der. Ja, det er det. Det er det, ja.
Det er jo... jeg har jo valgt, og kan man sige... jeg fandt ud af, at undervisning, det glider bedre, hvis du får det sukker til børnene. Ja. Og så viser det sig simpelthen, at det her enorme kalorieindtag, som de her børn får, det kræver simpelthen, at de rører sig så meget, at de bliver fantastiske til sport. Okay, og så er der balance i tingene, kan man sige, ikke? Så det har vist sig at være en rigtig god investering, at give den så meget sukker. Ja. Så det er sådan, vi gør det her, og det fungerer godt for os. Du er velkommen til at blive og få en flødebold mere, en kop kaffe. Er det sommerbødt flødebollen? Ja, selvfølgelig. Og det synes jeg godt, jeg kunne smage. Når ministeren kommer på besøg, så er det fint. Skal det være, det behøver slet ikke, men det er fint. Nå, okay. Men altså, det er jo ikke fordi, jeg fører skam også selv liberal slikpolitik hjemme hos mig. Det er jo det. Det er ikke det for mine børn. Det er bare, at udadtil kan det jo godt se lidt forkert ud jo. Ja. Altså sådan, at man belønner børn med slik. Ja, det ved jeg ikke. Jeg siger bare, at vi kan få problemer med det. Så Ja, men det kan man jo godt mærke. Og det er jo... Er det jantelov, tror du? Jeg tror, folk er ikke klar til det endnu, er jeg bange for. Altså, og jeg har selv forsøgt lige at presse lidt på, fordi jeg kan fandme godt lide din idé. Men det tænker jeg nok, Troels, hvis jeg må kalde det Troels. Godt kan man Troels, det kan du godt gøre. Ja. For jeg føler sgu, vi kommer sgu et eller andet sted samme sted fra, føler jeg. Ja. Altså, jeg har aldrig kørt traktor og sådan noget, men ellers... Nej, men jeg tænker mere sådan mindset-agtigt. Der kommer vi det samme sted fra. Helt sikkert. Og noget med noget vækst og sådan noget, og fremover stepperne, og ikke sidde og pille sig selv i navnen og alt det der, som mange af de andre vil, ikke? Men jeg tror bare lige, vi skal have fundet ud af, hvordan vi ligesom kan få gradet den her, så vi ikke behøver at sige det offentligt, at det er den måde, vi fører. Altså, fordi at jeg er med, jeg kan sgu godt dække ind. Jeg vil gerne ligesom gå i bræschen for dig, Anders, og det som du gør her på skolen. Hvad? Og det her, det er selvfølgelig, det er ikke til... Du er ikke journalist, jeg behøver ikke sige, det ikke er til citat, men nej, for helvede, der er intet her, der er til citat. Nej, men jeg tænkte, kunne man få en eller anden FE-agent til at snigmørte Karen og Jeanette? Fordi så er problemet jo løst egentlig, tænker jeg. Hvem er Karen? Nå, det er selvfølgelig dem, der der har meldt det, det er jo lidt drastisk, selvfølgelig, Anders. Jo, men jeg tænker bare, hvis vi får... hvis vi får knust slangens hoved, så vil kroppen, altså den der forældregruppe, det som de har fået med sig, så vil de ligesom rende til siderne de opgiver, små kakelakker, ikke? Jo, ja. Det er, altså, jeg er villig til faktisk at lytte til din idé. Jeg synes også, de er pisse irriterende. Jeg vil ikke sige kime mig ned. De har både ringet, de har fandme også skrevet mails, de har sendt breve og sådan noget, ikke? Altså. Og det kan man nogle gange være overrasket over det med i folketingspolitikere og så videre. I har jo offentlige e-mailadresser. Folk kan bare skrive. Offentlige e-mailadresser, og jeg får fandme så mange mails, ikke også? Jo, med pis og lort. Med pis og lort. Jeg har fået tilmeldt mig så mange nyhedsbreve, Anders. Ja. De kommer fandme tid ud til. Nå, også det, ja. Også det, men også fra privatpersoner. Også privatpersoner, der... Oveni, ikke? Ja. Så det er jo fandme mange mails, jeg forholder mig til hver dag, ikke? Jo. Altså, så er der tilbud i Silvan, så kommer Jeanette og Karens mails og sådan noget. Ja, det er det. Så jeg er sgu også ved at være træt af dem. Og man skal passe på, at man ikke kommer til at blande dem sammen, ikke? Man skal ikke, det skal man ikke gøre. Der skal man virkelig, det er derfor, jeg har et sekretær. Ja. De tager lige det værste. De tager toppen, ikke? Og de ved jo også godt, hvad du står og mangler derhjemme og sådan noget, så hvis der kommer nogle gode tilbud fra Silvan, jamen, så kan vi sætte op i en punktopstilling lige og sige, okay, det var den her højtryksgrænse, du havde kigget på tidligere. Præcis. Det må de lige komme ind. Ja. Og det har jeg sagt til dem specifikt, at hvis der er gode tilbud fra Silvan, så lad dem komme forbi mig. Jeg vil godt læse dem. Det skal du lige have kigget på. Men ved du hvad, Anders? Som sagt, jeg kan mærke, at vi jo... På mange måder er vi enige, og jeg kan vi er på bølgelængde, det føler jeg. Ja. Faktisk. Ja. Liberal sukkerpolitik. Vi hader begge to, Karen og Jeanette. Ja, det er rigtigt. Jeg tror, jeg tager en snak med FE, for jeg kan sgu godt lide, at du er en handlingsmand. Ja. Altså du... det er det. Vi skal fremad. Vi skal ikke tilbage, mand. Nej, det er fremdrift fandme. Og jeg elsker den her undervisningsform. Jeg tror, det bliver fremtiden, faktisk. Ja, det her sundhed og politisk korrekthed og sådan noget, jamen det er en parentes i verdenshistorien, ikke? Ja, og det er ikke til citat, men jeg er enig. Ja. Altså, fuldstændig. Jeg er heller ikke journalist. Du behøver slet ikke... Nej, men jeg siger det bare lige. Altså, det skal man altid lige huske at sige som politiker. Det er det første, man lærer fandme. Det lærte Lykke mig. Ja.
Altid lige nævnt. Ja, tak. Skønt. Vi lader den hænge om, hvordan det går med FE videre herfra. Ja. For Karen og Jeanette væk. Ja. For nu. Det kan være, vi vender tilbage. Nu må vi se. Troels Lund Poulsen, han blev faktisk så imponeret af din moderne og innovative ledelsesstil her, at han et par uger efter besøget giver dig et opkald, hvor han sætter dig ind i nogle problemer, der har været på en kostskole uden for Nyborg. Han beder dig indtrængende om... Og et skide godt tilbud på en ny... Ja, der er også lige noget. Ja. Han videresender også lige en nyhedsbrev for Silvan. Med nogle røde streger i. Ja. Og han beder dig indtrængende om straks at tiltræde som skolens rektor, altså den her kostskole i Nyborg, for at rette op på sagerne. Ikke? Han tænker, du er handlingsmand, du er den rette til jobbet. Ja. Og det er undervisningsministeren, der spørger, så du kan ikke rigtig takke nej, føler du. Også fordi, at I har skulle få et meget godt forhold, føler du, efter den snak. Og det drejer sig om en kostskole, der hedder Holmenberg. Du har godt læst i aviserne, at skolen har haft visse udfordringer de sidste par år med intern splid mellem lærerne. Det er jo noget, du selv kender til også, kan man sige. Jo. Efter sommerferien indtræder du så som ny forstander på Holmenberg. Det er et gammelt 4-etagers fynsk slot med egen voldgrav, omdannet til kostskole nu. Det er klart. Ja, og at kalde skolens udfordringer for splid mellem lærerne, det er en decideret underdrivelse. Det er i virkeligheden grov mobning, der taler om simpelthen. Du læser op på skolens interne notater om lærerne og kan se, at det helt store problem i dine øjne, det er tysklæreren Jan von Bischenbürg. Ja. Og alene bare i sidste skoleår, der har han skubbet skolens fysiklærer i voldgraven flere gange. Han har råbt højt til lærermøderne og tvunget den tidligere rektor til at spise et halvt sæt Uno-kort, fordi han synes, at han var for slap i sin ledelsesstil. Okay. Så du kommer ind med en anden type ledelsesstil her, ikke? Det er klart. Ja. Du kigger ud af slotsvinduet fra dit forstanderkontor og kan se, at Jan han lige nu sidder på en lille skammel og fisker i voldgraven. Efter at have tænkt i et par minutter, så beslutter du dig for at gå ned og tale med ham. Ja. Den mand skal stoppes lige med det samme, hvis du skal have succes på skolen herfra. Ja. Så på vej hen over slottets gangpro, der synes du lige, du ser en busk på din højre side, der rører sig lidt mærkeligt. Men du når ikke at tænke mere over det, før du står ansigt til ansigt med Jan von Bischenbürg. Ja. Guten Tag. Ja, goddag. Goddag. Ja. Nå. Du bedst Anders? Ja, det er rigtigt. Ja. Og det er Jan. Ja, Jan. Ja, goddag Jan. Goddag. Nå. Du fisker? Ja. Fisker, ja. Hvad bider de i dag? Ja, jeg har fanget en kleine fisk. Ja, okay. Ja. Er du beskeden, eller er det en lille fisk? Jeg har brugt den første kleine fisk til at putte på krogen som mating til næste. Så jeg kan fange større fisk. Ja, hvis I skal fange en val i voldgraven. Nej, jeg tror ikke, vi har ikke en val. Nej, det var også lidt fis. Ja. Nej, nå. Og fisker du selv? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Det virker lidt... Ja. Hvor du har været her mange år på skolen? Ja, jeg har været her i 20 år. Ja, det er da også noget, Ja, det må jeg nok sige. Og underviser kun i tysk, eller? Ja, jeg underviser i tysk. Jeg underviser også i andre sager. Ja. Jeg underviser i nogle gange. Jeg underviser i, hvad kan man kalde det, disciplin. Nå, ja, så det er ikke et fag som sådan. Nej, det er mere sådan en åndelig... Ja, det er en rejse. En rejse, ja. Det lyder rigtig fint. Ja. Nej, jamen jeg er jo ny rektor på skolen, og jeg skal jo i gang med at kigge på nogle ting. Ja. Det er klart. Og det, jeg hører, Jan, det er, at den der disciplin, som du gerne vil have, og det er jeg totalt enig med dig i. Der skal være disciplin. Der skal være disciplin. Ja. Man kan ikke fange fisk, hvis du ikke sætter stille. Hvis du ikke... Nej, det er rigtigt. Tager krogen i vandet. Ja, den metafor forstår jeg ikke. Men jeg hører så også, at dine metoder er lidt hårde nogle gange. Ja. Men du skubber nogen i voldgraven, for eksempel. Jo, men det har jeg hørt. Ja. Er det forkert, eller? Jamen, det var en hændeligt uheld. Et hændeligt uheld? Ja. Okay. Men når du får nogen til at spise et spil... Han siger til mig, vi kommer gående over... Jeg hører. Ja. Så siger han til mig,
Jeg tror, vil du ud at bade? Vil du ud at bade, siger han det? På London siger vi kan bade, kan bade nu. Og så okay, I kan bade nu. Ja. Men du så får nogen til at spise spil Uno-kort, for eksempel? Ja. Hvad sker der der? Hvad er historien der? Men det her... Fordi altså... Jeg kan blive revet med, når det er spil. Du bliver revet med i spil, ja. Men, okay. Han ligger en switcheroo, der skifter retning. Ja, det skifter retning. Den er blå. Oven på en grøn. Det kan du ikke gøre. Jeg kan faktisk ikke engang reglerne til Uno selv, så det vil jeg slet ikke udtale mig om overhovedet. Men så der bliver du gal på ham. Der bliver jeg vred. Jeg tager den halve spil nu. Ja. Og så prøver jeg det ned i halsen. Så det kan man sige, det står du ved, at du har gjort. Hvor jeg sådan, det med voldgraven, der er du sådan lidt mere sådan... Ja, det var en praktikal joke. Nu er det en joke. Lige før, der var det, fordi han gerne vil ud og bade, ja, så vi kan bare det nu. Ja, okay. Vi kan bare det. Okay. Og det samme med Uno-kort, det var... Jeg synes, vi er svært ved at fange hinanden sådan humormæssigt lidt, faktisk. Men vi kommer jo til at lære hinanden meget bedre at kende. Ja, alt andet lige, ikke? Det kan vi. Men bum. Jeg synes, altså, du har nogle stærke principper omkring det her med disciplin, siger du. Ja. Men når vi taler om det, så synes jeg, du er sådan lidt... du vil ikke rigtig sådan sige... Jamen, så var jeg nødt til at skubbe en voldgrav, fordi han var en idiot. Nej, men disciplin, det er mest med eleverne. Og det er med eleverne? Ja, okay. Den Okay, men jeg skal lige... Du kender det godt, man skal lige skyde sig ind på, hvad det er, ikke? Så kollegaerne, det er drillerier lidt mere. Det er drillerier og sådan lidt... okay. Og elever, det er, du skal opføre dig ordentligt. Ja. Du må strætte dig ind. Ja, okay. Så hvordan for eksempel, lad os sige, en elev ikke skal skrive et digt, men ikke rigtig kan finde ud af det, for eksempel, og at det bliver for dumt, simpelthen. Ja. Hvordan vil du reagere på det? Du har jo... Du kan sidde her. Ja, hvad? Du kan sidde her i 5 timer, til du har skrevet den dit. Se, det er jo det, vi ikke må. Vi må jo ikke holde dem indespærret i nej, men det ved de. Op til 5 det ved eleverne ikke. De kan ikke. Nej, men det er bare, hvis sådan noget rygtes. Og sådan noget, ikke? Døren der står i storbøden. Ja, døren er der, og den er åben. Ja, så kan du jo bare gå. Men det er bare... Hvad er deres problem? Ja, men det er jo bare... Jeg er jo blevet sat ind af vores undervisningsminister, som jo har får klager og så videre, og de kan komme i pressen og alt muligt. Hvad vil du sige til, at man måske i stedet prøvede med... Nu, altså jeg bruger meget sukker i min undervisning. Ja, du lyder som en slap mand. Synes du det? Ja, det synes jeg. Kender du Holmenberg? Jeg har været her i Svansik her. Jeg er lige kommet. Ja. Det er totalt åbent. Det er en kostskole, Det er en kostskole, ja. Det er folk, det er rige mennesker, der sender deres børn her. De forventer disciplin. Ja, helt sikkert. Men hvis skolen lukker... Ja, det gør den ikke. Det gør den ikke? Svansik, Jara, Anders. Ja, men... Og det plager mig at sige det her, men tiderne skifter jo. Ja, altså, vi er inde i en periode nu, hvor... 22 und 11. Ja, jeg tror egentlig, vi er meget... 12. Ja. Ja, vi stopper sent der, tror jeg. Okay, Anders, hvad gør du med ham her, Jan? Vi når ikke helt frem til det her. Nej, det er nemlig svært med Jan, synes jeg, fordi vi kommer aldrig rigtig sådan helt ind på hinanden, føler jeg lidt. Nej. Og vi finder heller ikke helt stridens kerne et eller andet sted. Fordi Jan og jeg er jo nok enige om mange ting. Jeg tror, det jeg godt vil have overbevist Jan om, det var, at vi skal måske prøve... vi skal tænke på the optics af tingene, ikke? Hvordan ser det ud udefra, ikke? Ja. Og der er det nemmere at overbevise en undervisningsminister om, at slik er godt, end at det sådan frihedsberøvelse er godt, ikke? Jo. Og det var måske bare det, jeg godt ville have haft Jan til at forstå. Så vi skulle have fundet en eller anden måde, hvor man ligesom kunne blødgøre det lidt. Ja. Så ligesom måske, det ved jeg ikke, så kunne man sige... Ja, jamen, om man måske kunne vende pisken til en gulerod på en eller anden måde, ikke? Ja, hvis vi kunne måske tage det med ud at fiske, eller et eller andet,
så kunne han også hygge sig med det samtidig. Ja. Nå, men dine første par måneder på Holmenberg, de går. Og det går faktisk ud over episoden med Jan her ret godt. Ja. Du er faktisk gået ret meget væk fra den her gamle kæphest om at bruge slik i undervisningen. Ja, okay. Det passer ligesom ikke rigtig ind på det her slot her. Nej. Det bliver for dyrt i museet. De har for fin smag i slik. Ja. Men også bare, hvis det er jo et kæmpe sted i forhold til at skulle udskifte hele skolen. Ja, til, det er jo et slot. Okay. Men du prøver ligesom at bløde op for den her strenghed og disciplin, der er forbundet med stedet fra tidligere. Ja. Fordi sådan en kostskole som Holmenberg, de har jo en lang række traditioner og kodexer, der skal holdes i hævd. Og selvom du synes, det er spændende, så kan du også godt mærke, at du gerne vil gå en lidt anden vej. Ja. Og du kan også se, at årsafslutningen står for døren. Og den plejer at blive markeret på en ret særlig vis her på skolen. Ja. Derfor så vælger du en dag til aftensmaden, som bliver spist i fælles i den største og mest centrale sal på slottet, og sæt dig ved siden af skolens 2 ældste lærere. De har været endnu længere, end de har Svansik. Ja. Valborg og Lorenz hedder de. For at de kan sætte dig nærmere ind i skolens traditioner. Ja. Du har også en skjult dagsorden om netop på sigt at bløde op for dem, men også at så de første frø til en markant ændring af skolens uniformer. Ja. Så du sætter dig ned, I får gule ærter lige i dag. Ja, okay. Værsgo. Nå, så er det gule ærter. Det er sjældent, man får det, hva'? Ja. Det er ikke, vi får det nok tit, synes jeg. Ja. Det er sådan, man tror 3 gange i måneden, vi får gule ærter. Nå, okay, alligevel. Ja, det er ret ofte, faktisk. Det smager da meget godt, egentlig. Ja. Det er faktisk rigtig fin mad. Ja. Så der er et lille stykke medisterpølse til også. Det synes jeg alligevel. Det er lige et godt touch til det, faktisk. Ja, der har de flottet sig. Ja. Normalt får man lige bare sådan et stykke flyt. Ja. Men der har man lige givet lidt medister med. Ja. Lidt gas. Ja, lidt gas. Ja, det kan man sige med et moderne udtryk. Ja. Nå, okay. Det kan jeg godt lide. Kan I godt lide, men også kan I give den lidt gas en gang imellem? Lide, når der sker noget lidt ud over det sædvanlige, kan jeg godt lide. Okay. Så som et lille stykke medister på 8 cm. Det er alligevel, det kan noget. Nå, i stedet for flyt. Ja. Det synes jeg, der det er noget andet. Det er noget andet. Det er en af de gode... Altså, vi skal jo holde fast i traditionerne, men man kan jo også godt udvikle sig. Ja, lige nøjagtigt. Godt, Lige nøjagtigt, ja. Har I lagt mærke til sådan for eksempel uniformerne, eleverne går i? Ja. Jeg synes ikke nogen gange, der går sådan lige lidt meget Harry Potter i den, eller man skal sige. Altså. Jeg synes, at kappe er på sin plads. Ja. Men er det ikke lidt, hvad skal man sige, altså, er det lidt prætentiøst, eller hvad kan man kalde det, altså? Jeg synes, det er unødvendigt, personligt. Med kapper? Jeg synes, kapper er unødvendigt. Jamen, der kan I bare se. Altså, jeg har godt kunnet lide kapperne. Ja, du kan godt lide kapperne, men det er jo nogle af det meget fedt at få lidt forskellige ting på bordet. Man kan sige, en kan lide kapperne, nogen kan ikke. Man kunne også sige, man kunne have en uniform, som slet ikke var kapper. Altså. Ja. Hvad skulle den dog være? Jamen, det kunne jo også være en hvid t-shirt og nogle cowboybukser. Hvorfor ikke? Og så sådan en rød kasket. Ja. Altså, eller det ved jeg ikke, det er sådan Donald Trump-agtigt måske. Ja, det er måske meget... Sådan en blå kasket, det ved jeg ikke, et eller andet, ikke? Blåt er bedre, synes jeg. Ja, men se, nu er vi i proces allerede skolens her, logo er jo blåt. Hvis du tænker over det. Ja. Det er det. Og det kunne måske være fint at få noget blåt introduceret i uniformen. Ja. Den er meget mærkelig nu jo. Det er det. Jeg tænker bare, det kunne være sådan lidt friskt, og sådan lidt 80'er-agtigt måske, sådan med sådan en lidt løs hvid t-shirt, skolens logo foran på maven, blå gårdbukser, så t-shirten ned i bukserne, så den poser lidt, og så den der kasket der, det er da totalt friskt. Det lyder meget ligesom bøllebob. Ja, det er lidt bøllebop-agtigt, men er det ikke også det, vi trænger til måske? Det andet, det er så mørkt og støde og sådan noget. Altså, det kan også være, at eleverne trænger til lige at mærke en smule frihed. Ja,
Ja. Det er det. Hvad er mere? Altså, de kommer jo til lige noget fra en Mentos-reklame, ikke? Altså, hvis de får det der tøj på, ikke? Og det tror jeg kan give noget friskhed. Jeg kan ikke... Jeg kan sgu ikke lide tanken. Du kan ikke lide tanken? Nej. Hvad er det, der skræmmer dig ved det? Jamen, jeg kender vores skrædder. Ja. Men jeg tænker, vi kan jo bare... Det er min gode veninde. Nå. Ja. Og hun er ikke så meget til... Ja, for du skal tænke på, hvor meget stof, der går til en kappe. Ja. Men hvad er det argument for? T-shirts, det er jo ligegyldigt valg om det er t-shirts eller kapper. Hun kan ikke slet sy t-shirts. Kan man ikke sy t-shirts? Det kan hun ikke. Hun kan ikke sy. Men så kan det være, at vi skal kigge lidt på det også måske. Fordi jeg tænker, hvide t-shirts, fordelen ved det jo også, det kan vi bare købe på nettet. Det bliver da beskidt. Ja, det bliver beskidt. Ja. Det går kapper der også, når det vi skaber dem hen ad jorden, Valborg. Altså, det skal jo vaskes det hele alligevel jo. Det kan godt være, at det bliver, man hurtigt se, at det er beskidt. Hvide t-shirt. Men det er jo også bare et forslag. Det kan også være en rød t-shirt. Ja. Eller... Og blå ligesom logoet. Ja, blå bedre så. Ja, blå er bedre, ikke? Mere blåt. Jeg vil godt have mere blåt, måske. Ja. Men så ved jeg ikke, om bukserne skulle vi så tage nogle... Det kunne være sådan nogle sandfarvede nogen måske. Det er også sådan lidt mere... Kaki-bukser. Kaki-bukser og blå t-shirt og hat. Ja. Ja, tak. Du får indført den her uniform, og du vælger at gå i spidsen for det ved allerede fra dag 1, og iklæde dig det selv. Sådan. Det her, det er vejen frem. Ja. Lige præcis. Og en lille uges tid efter din samtale, så kommer Valborg op på dit kontor en aften og fortæller dig en foruroligende nyhed. Hun har fanget 2 af eleverne i at ryge en joint nede i parken bag statuen af skolens første forstander. Okay. Ja. Og Valborg har gjort, som skolens reglement siger, man skal i den slags situationer og smidt de 2 elever i kashotten i slottets gamle fangekælder. Sådan er reglerne. Ja. De er ikke blevet ændret siden 1812. Det har man ikke fået gjort, nej. Du beder Valborg om at blive på dit kontor, mens du selv griber en lommelygte og siger til hende, at du tager dig af sagen herfra. Ja. Og du går med tunge skridt vejen ned til slottets kældergangen, og det er faktisk lidt uhyggeligt, synes du. Altså, du har kun været her et par gange i dagslys, og der var lidt noget andet, kan man sige. Ja, altså, du er jo ikke bange for noget. Nej, du er selvfølgelig ikke bange for noget, så, men du kan godt se sådan, altså hvis der lige havde været noget stemningsmusik fra en gyserfilm eller noget, så havde det været uhyggeligt, det havde det været. Det føles nærmest som om, der er nogen, der kigger på en, synes du, når man går der i gangene. Men altså, det er jo bare noget pjat. Det er bare de gamle skrækhistorier om gespenster og spøgelser, tænker du. Ja. Ja, okay. Endelig når du hen til det kælderrum med tremmer, hvor Valborg har placeret de 2 uvågne elever. Et par fakler hænger på væggen og kaster skygger ud i resten af rummet. Hallo? Hallo? Undskyld, hvad fanden foregår der? Jamen, det er jeg ved, det er reglementet. Altså, det er jo sådan noget, jeg gerne vil ændre på. Hvad hedder I? Det fik jeg ikke lige fat i. Maria og Jan. Du hedder også Jan. Det er sjovt, Tyskland hedder også Jan. Ja. Men det så sjovt er det heller ikke. Det er bare sådan pudsigt. Man kan godt have, altså det er jo det samme. Der kan sagtens være nogen, der hedder det samme. Det kan man godt. Ja, det kan man sagtens. Der er ikke noget galt. Nej. Jeg følte det meget anklagende. Nej. Som om det nærmest var... Vi sidder her bedre en time nu. Hvad sker der? Jeg er på jeres hold her. Jeg synes ikke, man skal indespærres på den her måde. Nej, for fanden. Vi er fandme, vi har uniformerne på og alt muligt. Ja, det er skide fint. Det er skide fint. Men hvorfor... Hvad skete der? Altså, hun kom hen og fandt jer med sin store røg. En bønne, eller hvad man siger. Ja, vi kalder det bare joint. I kalder det bare joint? Okay, joint. Fint nok. Vi røg en joint. I kalder det ikke et eller andet sejt nogle gange? Vi kalder det joint. Spliff. Hvad for noget? En spliff. Det tror jeg ikke er sejt. Nej, okay. Det er hash. Ja, hash. Det er hash, altså det er hash, der er i. Er det hash, der er i? Det er hash, ja. Okay. Men hvordan kan I komme ud af det? Altså, det er helt låst, ikke? Nej. Har hun nøglen? Vi kan ikke komme ud. Altså. Har hun nøglen? Ja, det tror jeg. Det er hende, der låste os ind, jo ikke? Så hun har nøglen. Okay, du har nøglen. Det er ikke, fordi jeg har fået sådan en universal nøgle til... Men jeg ved ikke, om den virker til fangekælderen her. Du lige jeg kan prøve. Ja. Lad os lige slå med en terning og se, om den virker, din universal nøgle til fangekælderen. Hvad skal jeg slå for, at den virker? Jeg vil sige, der er en universal nøgle. Det er en universal. Du må ikke slå 1 eller 2. Nej. Okay, så virker den. Hvis jeg ikke slår 1 eller 2. Hvis du slår... 3 til 6, så virker den. Ja.
Den toer. Fandme en toer. Den virker fandme. Den knækker. Den knækker. Ej, nu kan de se nu. Jeg har brugt nøglen jo også. Og prøvet at få jer ud. Ja, og lige da den her nøgle, den knækker, så kan du høre en høj lyd bagved. Ja. En stor rustning. Vælter, og den giver et kæmpe brag. Nervøs, der står du helt stille. De 2 elever, Maria og Jan, er stadig spærret inde. Og du kigger dig omkring, mens braget det runger ud i rummet. Ja. Og stilheden igen indfinder sig. Ja. Og så ser du det. Lisbeth træder frem imod dig. Fra sit skjulested bag en søjle. Hun er jo syg. Ja, hun har et sværd i hånden. Nej. Ja, og hun har ild i øjnene. Ja. Du gør dig klar til kamp. Okay. Der er ingen vej ud. Det bliver en kamp på næsten liv og død, det her. Vi slutter med en kamp nu her. Den af jer, der taber kampen, ender i skolens hospitalsfløj. Okay. Ja. Slemt tilredt. Ja. Vi gør det sådan, at I skiftes til at forklare Lisbeth herover og Anders, hvad I gerne vil gøre. I skiftes til et angrebstræk, hvor den anden skal forsøge at forsvare sig. Og så slår I hver især med en terning om I lykkes med at angribe eller forsvare sig. Okay. Og jeg tænker faktisk... jeg tror faktisk... Altså, Lisbeth har et sværd i hånden og kommer hen imod dig. Så hun må starte. Ja. Nå, okay. Ja. Og hvad skal man slå for, det går godt? Det er bare den, der slår højst, tror jeg, ikke? Der vinder runden. Ja. Så lad os høre først, Lisbeth. Hvad starter du med at gøre mod Jeg har jo et sværd med. Ja. Det er klart. Så jeg stormer bare på. Altså, hun er rasende. Hun har ild i øjnene, som sagt. Hun moser på. Hun har tænkt sig at, hvis hun kan, på hovedet, Anders. Okay. Det var ikke meget, jeg fik snakket med de der unge mennesker, kan man sige. Men det var ærgerligt, men du sådan ikke fik dem ud at kunne bruge dem. Sådan du fik ødelagt din universalnøgle. Ja. Forestil dig, Anders, du har jo også det her rum rundt om dig. Du ved, der er en rustning, der lige er væltet. Der hænger nogle fakler på væggen. Du har nogle ting, du kan bruge. Hold da op. Ja. Men du ser altså Lisbeth komme løbende imod dig. Hvad gør du? Ja. Jeg tror, jeg starter ved at sige, Lisbeth, slap af. Ja. Godt, lad os se, hvem der vinder den kamp. Den, der slår højst, vinder første runde. Lisbeth slår en. Ja, den tager Anders. Ja. Hun stopper lige sådan et kort øjeblik op, bare fordi hun bliver betaget af din stemme. Ja, der er noget connection i øjnene måske. Lidt. Du kan godt se, der er stadig Ja. Det er men du får hende lige så frem op. Ja. Hvad gør du herfra? Mig? Ja, nu er det ligesom dig til nu har jeg overtaget. Ja. Læg sveder, Lisbeth. Lisbeth, vi kan snakke om det her. Vælg at bruge talen. Lisbeth, prøv at høre her. Jeg elsker dig. Jeg elsker dig, Lisbeth. Og vi skal adoptere et barn sammen. Der står 2 her. Jan og Maria. Jan og Maria, vil I adoptere os? Lisbeth og jeg, vi elsker hinanden. Hvad fanden er Lisbeth? Det er hende her. Hun er skøn. Dejlig kvinde. Og hvad gør Lisbeth ved det? Jeg tror, hun... Hvordan forsvarer hun sig mod den? Hun tror ikke en skid på Anders. Hun kan godt mærke, at han er presset, tror jeg. Okay. Ja. Jeg tror, hun... hvad gør hun? Okay, hun smider sværdet, trods alt. Ja. Nå. Så kaster hun sig over Anders i stedet. Med de bare næver. Okay. Altså, det er fordi, det skal komme tættere på. Ja, sværdet er på en eller anden måde, der er afstand mellem dem. Ja. Altså, ja. Lad os se, hvem der vinder den. Ja. Ej, for helvede. En 1'er mod 3'er, det er Anders igen. Så det er altså Lisbeth, der tager en i skade på den her. Ja. En i skade. Jamen, hun har ikke 2 i skade nu i virkeligheden. Nej, fordi første gang, det var bare forsvar. Ja, okay, det er rigtigt. Ja. Man kan sige, det var hendes angreb, der ikke lykkedes. Ja, på den måde. Anders' forsvar. På den måde. Men jeg tænker, jeg lykkes med at få hitten skubbet af mig i første omgang, ikke? Godt, nu er det Lisbeth til at angribe igen. Hvad gør hun? Ja, men så nu er hun desperat jo, ikke? Altså, fordi så tager hun en fakkel. Nej. Hun tager en fakkel nu. Nej. Hun har set, du har den der blå uniform på, og hun vil bare forsøge at stikke ind til den. Ja. Fordi at, hun er rasende. Ja. Hvad gør du, Anders? Hvis ikke hun kan få dig, så er der ikke nogen, der skal have dig. Jamen, jeg tror, jeg samler et ben op fra den her rustning og prøver sådan at slå faklen væk. Se, hvad der sker. Det er 2-2. En ommer. Det er en ommer. Det skal være en afgørelse. En afgørelse her. En 5'er. Ej, Søren. Anders tager den igen. Ja. Du får afværet hver gang. Det er meget godt klart. Hvad gør du så? Du står med rustning i benet. Ja. Faklen er slået ud af hånden på Lisbeth på det tidspunkt. Ja. Lisbeth, du kan godt mærke,
Jeg har det fysiske overtag. Eller også har jeg været lidt heldig. Det skal jeg ikke kunne sige. Men hvis du ikke stopper nu, så slår jeg dig ned. Lisbeth, slår jeg dig ned. Hvad siger Lisbeth? Hun prøver at minde mig om den gang i billedkunstlokalet. Ja. Kan du huske det, Anders? Ja. Billedkunstlokalet. Tænk tilbage på den tid. Men så prøver jeg at slå hende ned. Ja, lad os se, om det lykkes at slå Lisbeth ned. Ej. Det er desværre ikke. Du får langet ud efter hende. Efter du snakker om billedkunstlokalet. Hun dukker sig. Ja. Loppe, så er det jo Lisbeth igen. Hun har gået til parkour i 3 år. Ja. Lisbeth er jo lige blevet tæt på at blive slået. Ja, lige præcis. Ja. Og faklen er smidt. Faklen er smidt. Ligger på den anden side. Hun finder sit nøglebund frem nu. Ja. Tager nøglen imellem fingrene. Nej, det klassiske forsvarsgreb. Lige præcis. Så bliver det angreb. Og så slår hun simpelthen ud efter omkring maveregionen på Anders. Okay. Ja. Hvad gør du? Jamen, jeg prøver at se, om jeg kan gribe hendes hånd. Ja. Lad os se, om det lykkes. Ja. Det kan du. Det men altså, den fortsætter den her kamp igen og igen og igen. Ja. Kommer ingen vej. Okay. Så jeg tænker, nu får jeg lidt hendes hånd væk. Jeg får ændret hendes balancepunkt. Så jeg er lidt bag ved hende nu. Nøglerne rører ind i buret til Jan og Maria. Og der er en universal nøgle også på hendes, som virkelig alle låser åbenbart. Ja. Også på slot, hun slet ikke. De skal jo, så det tager lidt tid for dem at få hånden ud af Ja. De skal også lige have den knækkede nøgle ud og alt det. Der er mange ting. Men de har et sæt nøglerne. Ja. Men jeg tænker måske måske med sådan læne mig lidt bagud, og så kaste mig frem, gribe fat i Lisbeths hoved, og så løbe hen mod trammerne for at slå hendes hoved ind i trammerne. Ja, jeg ser, om det lykkes. Ja. Jeg tror, Lisbeths forsvar det er, at hun forsøger ligesom at guide sit eget hoved, så det rører ind imellem trammerne i stedet for. Den vinder. Lisbeth tager en mere skade. Det vil sige, at Lisbeth er en fra og ryge på hospitalet. Hun er fuldstændig groggy lige nu. Altså. Ja. Du får banket hendes hoved ind i trammerne. Ja. Lige mens at eleverne er ved at låse op der. Så de taber nøglebundet og skal til at starte fra og finde en rigtig nøgle igen. Ja. Ud af sin håndtaske, der hiver hun en gul snaps på det tidspunkt. Og prøver at lokke Anders i for der igen. Ja. Anders, det er en gul snaps, Anders. Og jeg prøver selvfølgelig at sige, at jeg har ikke drukket gul snaps i flere år. Ja. Lad os se, om det lykkes. Så det kan du godt drømme. Den vinder. Hun får lokket der alligevel til den. Så en lille tårer da. Så du tager altså også en skade, Anders. Men du kan sætte det afgørende angreb ind nu. Jeg er jo lettere beruset nu. Ja, og hun er omtumlet efter et slag i hovedet. Jo. Og jeg nyder en tår gul snaps. Men og selvfølgelig, det giver mig lyst til alt muligt. Men jeg tror, jeg prøver at sige til... Nu sker der... De får sgu åbnet døren. Så du får faktisk de her 2 elever, der stormer ud og kan hjælpe dig. Grib hende, siger jeg. og så prøver jeg at få flasken. Så siger jeg til Lisbeth, giv mig lige en tår mere. Og jeg tager flasken, og så vil jeg slå hende i hovedet med bunden af flasken. Ja. Lisbeth, hun forsøger bare at afvære. Hun bruger sin håndtaske jo. Hun vifter med. Jamen, hun forsøger bare noget nu. Ja. Hun er desperat. Ja. Jeg vil faktisk godt give Lisbeth -1 nu, fordi at det er 3 mod 1. Ja, det er jo helt urimelige vilkår, jeg er under her. Ser vi her. Okay. Men nej, så taber jeg. Det går 5-5, men jeg har -1, så jeg taber på. Du tager den her gule snapsflaske, og så banker du bunden ind i hovedet på Lisbeth. Og hendes hoved flyver tilbage i trammerne igen. Ja, det var i selvforsvar. Hvad skal du gøre? Hendes håndtaske flyver i lokalet. Og der ligger Lisbeth på gulvet. Og du siger til Jan og Maria, tag hende med. Ja, så samler de hende op i benene og armene og bærer hende hele vejen op til hospitalsfløjen og får hende lagt fra i sengen. Ja. Og der slutter dagens eventyr på Kostskolen Holmenberg. Men altså, du får afværet jo potentielt, at dit liv jo simpelthen slutter jo fuldstændig. Ja, det kunne være død her, Hun var rasende, Lisbeth kunne man fornemme. Ja.
Men, var det hende, der var i busken tidligere også? Det var Det kunne det godt have det været. tænker jeg nok. Ja. Gemt sig i skyggerne. Ja, hele vejen igennem. All along. Du har fået nogle stalker. Det er det, vi prøver at sige. Simpelthen. Ja. Men der slutter det, du har fået et nyt job i løbet af dagen, kan man sige. Ja, det havde jeg ikke regnet med. Der er stadig en skole i Odense, som er opbygget af slik. Ja. Den kører jo videre efter dine principper på sidelinjen. Det er godt at høre. Ja, og jeg synes også, det var en fin et fint fælles fodslag, jeg fik med Trudson Poulsen. Ja, det synes jeg også. Det var tydeligt, at I havde fælles interesser og værdier også. Ja. Det er spændende at se, der ligger måske noget i forhold til Karen og Jeanette her, om de rent faktisk er blevet på... Det er også fordi, de er blevet hængende på Tinglykkeskolen. Nej, men om de er blevet likvideret, tænker jeg på. Nå, på det, det er rigtigt, ja. Men det fik vi også lige nævnt, om de stadig er også den detalje. Det ved vi jo ikke. Det ved vi jo simpelthen ikke. Jeg vil også sige, altså, du er blevet mere og mere kriminel, faktisk. Med, jeg synes, du forsøger et langt stykke hen ad vejen at løse det. Så sagde han lige det der med likvidering, kan man sige. Ja. Men selv da hun står med sværet, der prøver jeg alligevel at tage den til fornuft. Det er rigtigt. Fuldstændig. Ved at lyve over for hende. Det er selvforsvar. Det kan man godt dække det ind under. Helt sikkert. Helt sikkert. Men det var simpelthen dagens afsnit. Jamen, det tusind var tak, fedt at være med. Ja, tak for det endnu en gang. Ja. Det var en kæmpe fornøjelse. Og tusind tak til alle jer, der lytter med derude. Det er vi sindssygt glade for. Vi lyttes ved næste uge. Lige inden du smutter, vi skal lige nå at sige til dig derude, at vi rigtig gerne tager imod 5-stjernede anmeldelser på Apple Podcast eller Spotify. Og det var kun 5-stjernede anmeldelser. Vi kan ikke modtage andre, faktisk. Systemet tager ikke imod det. Så lad være med at prøve overhovedet. Så det var bare lige det. God dag. Hej hej.